Tila! Tila! Dygtig! Så du skal prøve at tage en mere, Gitte. Hvad? Jeg tror, du skal prøve at tage en mere. Dygtig! Hvorfor? Fordi jeg fik lavet en fejl, tror jeg. Dygtig. Så kunne vi ikke mere, hva'? Så kunne vi ikke mere, hva'? Det skulle også 30 sekunder. Dealer! Dealer!